Malstrømmen af Tøger Larsen Dagene ile, tiderne skifte, Alle ting væksle og forme sig ny. Livet bestandigt med vingen må vifte, Svinge sig fort gennem kvæld, gennem gry. Ej har det standplads, ej må det hvile, Dåd og idéer som bølgerne ile I virvelende, brusende, brydende strøm. Fortiden bleiner og bliver som en drøm. Fremtidens dage dæmmer i sindene. Vinke med ønskers mål, de klare. Vinke og vige og veksle som vindene, der overvåger vildende fare.